Venstre arbejder for, at vi skal have en ny svømmehal i Roskilde Kommune. De arbejder for, at det skal være en 50 meter bassin, fordi det giver størst mulig fleksibilitet, det giver mest mulig kapacitet til de mange brugere, som har behov for ekstra svømmetid. En ny kommende svømmehal synes vi i Venstre skal placeres her på Musicon. Der er god plads, der er gode trafikale muligheder. Desuden så vil det ligge meget centralt i forhold til alle borgere i vores kommune.